op, at det skal filtreres to gange. Det er forbudt at bade. Lille bådplads. Det er så fint. Den klassiske. Filmer du? God udluftning, Eva, i det der. Du er åben i bunden. Telttur her. Kan vi lige tælle det? Det hedder Tatonka. Kirka. Kirka. Det er modellen. Kirke, ja. Og det står dernede. Er det svenske navn, eller? Norsk. Nej, tysk. Norsk. Ja, tysk. Jamen, det er der et norsk navn. Huba. Huba, huba. Jeg har lige været på teltrundvisning her. Der var en lille flest tid. Jeg har også mine af pusterne. Og så er der den helt lille her. Grand Canyon. Med udsigt til vandet. Ja, det bliver ikke meget fint. Er det ikke rigtigt? Der er næsten ikke et øjetør. Jeg er ikke sikker på, at jeg skal have rullet siden ned her, når jeg skal sove. Nej. Jeg ved ikke, hvor koldt det er, eller hvor varmt det bliver. Ja. Super fedt at ligge og sove til. Og du kan endda høre vandet skvulpe noget. Ja, men det er konge. Det er ikke dårligt. Han skidt er meget hyggeligt. Det er der. Fik den? Crazy frog. Frog-a-mog.
præcis. Det er helt værre med. Så meget pis, man har fået. Jeg må køre bukser på, ikke? Smart dem, du. Ja, faktisk rigtig smart. Og som sige, så er der rent noget at komme op i. Ja, det er godt nok. Det er varmt i dag. Så er der ikke ramme strømkablerne der, ikke? Er ikke strøm i? Jeg ved ikke, jeg har det et eller andet. Har det svært ved at skal bade i vand, der er helt sort, man ikke kan se bunden i. Ja, næste, kom. Løb, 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 kom. Har det ikke koldt? Hold op. Så skal man sætte sig ned sådan der, og kan sidde her på den fødder ned over. Vi er afstanden.